At beskrive Afterlife, det er en fest for dig, som vil opleve noget andet, end hvad man kan forvente hver weekend. En oplevelse ud over det sædvanlige. Afterlife, det er for mig en fed fest med stort lysshow, fede mennesker og god musik. Jamen, der er tænkt på alle detaljer fra start til slut. Jeg synes, det er super fedt, at festen den ligger op til, at man kommer i kostume eller maske. Det gør det hele meget mere specielt og meget mere anderledes. En god fest, det handler om intimitet, hvor man kan skåle og feste med fremmede, og hvor stemningen får folk til at føle sig som en del af noget specielt. Det som Afterlife så er så god til at udvide gæsternes horisont med musikken og andre tiltag. På den måde får man en anderledes oplevelse. Når man tænker tilbage på festen, så får man en masse positive minder. Man får en følelse af, at man ikke bare har været til en ligegyldig fest.